Hej, jeg vil gerne vise, hvordan vi har gjort det lettere at komme i gang med ISMS i dag. Start med at gå ind på jeres governance-område og arbejde med ISO 27002. Og her vil I se de foranstaltninger, der ligger i det rammeværk. En af de mest centrale kontroller, det er også den første, og det handler om at få styr på politikker for informationssikkerhed. Herinde kan I se lidt forskellige vejledninger. I kan få hjælp til, hvordan I udfylder den ved at bruge en af vores forslag. Og her kan man så sige, der er et forslag til, hvordan jeres organisation efterlever det. Det kan I så tilpasse og gøre til jeres eget. Når I har gjort det, så handler det om at få vedhæftet en informationssikkerhedspolitik. Det er måske noget, I allerede har. Så kan I vedhæfte den her. Eller også er det noget, I vil tage udgangspunkt i vores bibliotek af politikker. Her ligger for eksempel informationssikkerhedspolitikken klar. Og I kan så taste jeres egen ind og tage udgangspunkt i den. Den her informationssikkerhedspolitik vil så have regulations som afsender, og nu ligger den her som udkast. Og man kan gå ind og arbejde med den og se, hvem det er. Udover at have styr på informationssikkerhedspolitikken, så er det også vigtigt at genbesøge den en gang om året. Det har vi også lavet en opgave på, og den ligger klar hernede, og jeg kan egentlig gå ind og sige, det skal vi da gøre, og det er noget, vi gør en gang om året. Så det kan være næste gang, det er omkring nu her, til den tid. Og så skal den gentages en gang om året her, hvad det er det, og det er måske jeg er ansvarlig, men det kan være, det er Marie, der er udfører på. Yes, så nu har vi beskrevet, hvad det er, vi gør. Vi har vedhæftet en informationssikkerhedspolitik. Den kan vi så arbejde videre på, så på den måde er vi sådan set allerede godt i gang. Og vi har sat en opgave på, at den skal genbesøges en gang om året. Så det var egentlig, hvordan man hurtigt kommer i gang med den første kontrol og den første opsætning. Og det er det noget, vi arbejder videre på og kommer til at implementere meget med hjælp og guidance til. Så det var egentlig bare det. Tak for nu.